vi prøver på den følelse, du står med, og som kampen har skridt frem. Ja, vi var meget presset i anden periode, men vi har en fantastisk målmand, der holder os ind i kampen, og så... selvom det var en hård kamp i går, så havde vi kræfter til at spille 60 minutter igennem af. Og det er 18 år siden, at Frederikshavn er ondt nu, så det er jo... det er helt fantastisk. Ja, hvad betyder det egentlig for holdet, og hvad betyder det for byen, det her? Og klubben, for den sags skyld? For byen betyder det ekstremt meget. Vi har været så tæt på så mange gange, uden der er sket noget. Men... det betyder ekstremt meget for alle sammen. Ja, det er rigtigt, jeg kan mærke på, at du er både lettet og glad. Ja, det kan man roligt sige. Det har været nogle lange uger det sidste stykke tid, og her er det en forløsning, det her. Kan det også være noget om, I tog på det rigtige tidspunkt? I har haft en lidt hård januar måned her, og så kommer I hertil, og så rydder I på. Ja, altså... Jo, det kan godt være, at vi er top på det rigtige tidspunkt, men vi vil også gerne have pointene i ligaen, men at vi kan top i sådan to kampe her, eller i hvert fald vinde begge to. Så vi spillede en rigtig god kamp i går. Knap så god dag, men nok til at vinde. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Du sagde lidt selv om, at jeres pokalskab, det er her på de sidste mange år. Det er også noget joke lidt med, blandt andet noget fra lidt for Aalborg, men nu har I jo særlig god følelse. Ja, det er... Jeg skal ærlig indrømme lige nu, det eneste, jeg kan fokusere på lige nu, det er, at vi har vundet den her. Altså, så kan jeg tænke på alle mulige andre ting i morgen. Du skal have lov til at gå over og fejle med kammeraterne. Tak skal du have.